Hej og velkommen til Køreskolen Goodway. I dag skal vi kigge på teknikspørgsmål, man kan komme op i til køreprøven. Selve pensummet er rigtig lille. Det vil sige, det kræver ca. 10-20 minutters forberedelse, så har man styr på det. Så husk at gøre det. Jeg vil starte med at sige noget om lys. Og tallet 3 går igen og igen, når det handler om lys. Vi har 3 obligatoriske lys foran på bilen, 3 obligatoriske lys på højre side af bilen, og 3 obligatoriske lys på venstre side af bilen. Og på samme måde har vi også 3 obligatoriske lys bag på bilen. Jeg tænker, at vi starter med lysene foran på bilen. Hvis vi starter med at sige noget om lysene foran på bilen, så har vi som sagt 3 lys. Det er nærlys og fjernlys inderst ind, og den her øjevippe hedder positionslys. Afhængig af hvilken bil man skal op i, så skal man ligesom have styr på, hvor de 3 forskellige lys er placeret. Men generelt kan man sige om fjernlyset, at der skal være 2 af dem. De skal være hvide eller gullige, og de skal oplyse vejen 100 meter. Så er der ikke mere at sige om fjernlyset. Og så har vi positionslyset. Dem skal der også være 2 af. De skal også være hvide eller gullige, og de skal kunne ses på minimum 300 meters afstand. Og så må de ej blinde. Så er vi færdige med positionslyset. Og så har vi til sidst nærlyset. Dem skal der også være 2 af. Og de skal også være hvide eller gullige. Og de skal kunne oplyse vejen minimum 30 meter. Og det må heller ej blinde. Og så er der ellers at sige om nærlyset, at det skal være asymmetrisk til højre. Det vil sige, det lyser mod højre. Hvis man forestiller sig, at det lyser lige ud, så gør det faktisk ikke helt. Det lyser mere mod højre, og så lyser det også 1% ned. Det vil sige 1 cm per meter. Til køreprøven, hvis man gerne vil måle den hældning, så stiller man sig rigtig tæt på lyset. Jo tættere, jo bedre, for så kan man bedre se lysgrænsen. Hvis jeg kan se lysgrænsen på mit bukseben, det kan man ikke rigtig se, fordi solen skinner lige nu, men så har man fingeren på lysgrænsen, og så går man et skridt væk, så burde man kunne se lysgrænsen gå ned 1 cm. Det første skridt i at kontrollere lysene på en bil til køreprøven, det er altid at tænde motoren først. Sådan, så er motoren tændt. Og så har vi lysknappen her. Den skal drejes til nærlys. Oftest vil den ligge på auto. Det skal den ikke. Den skal altså på nærlyset. Når man har gjort det, så er det rigtig nemt at kontrollere alle andre lys. Skridt nummer 2 i kontrol af lys, det er altid at tænde det lys, man bliver bedt om at kontrollere. Så kan man pege på det og sige, værsgo her sagkyndig, det virker. Derefter kan man komme med de specifikationer, der hører til hvert lys. Yes, så skal vi kigge på blinklys. Vi har 3 blinklys på venstre side af bilen og 3 blinklys på højre side af bilen. Det vil sige, at vi har 6 blinklys i alt. Når man bliver bedt om at kontrollere den, så skal man starte med at blinke til venstre. Og så går man hen og peger på lysene og siger, det virker, og det virker, og det virker på bagsiden også. Og så går man over på den anden side, efter man har blinket til højre. Så går man bare over på den anden side, og så siger man, det virker, og det virker, og det sidste virker også. Der skal man selvfølgelig altså lige hen og pege på det, og konstatere, at de virker. Hvad er det ellers at sige om blinklys? Det er, de skal være gule. De skal være stærke nok, så man kan se dem i kraftigt sollys. Og de blinker 60-120 gange i minuttet. Det er typisk et teoriprøvespørgsmål. Lige præcis det med 60-120 gange i minuttet. Og så skal vi tale om lysene bag på bilen nu. Som jeg sagde i starten, så skal vi huske at tænde motoren. Det er den allerede. Og så skal vi også huske at dreje lysknappen på nærlyset, for så tænder baglyset helt automatisk. Og det har jeg allerede gjort. Og her kan vi se, at baglysene allerede er tændt. Det man kan sige om baglyset er, at der skal være 2, en på hver side. Og så skal de være røde. Og så skal de kunne ses på minimum 300 meters afstand. Og yes, det er lige så stærkt som positionslys, hvis I kan huske det fra tidligere i videoen. Mere er der ikke at sige om baglys. Og så har vi bremselysene. Dem skal der være 3 af. En her og en på den anden side af bilen. Og så har vi en øverst op her. 3 lygter. De skal være røde. Og de skal være meget stærkere end baglys.
Der er nemlig ikke noget tal på bremselys. Der er ikke noget, der hedder 300, 500 eller noget som helst i den dur. Det hedder bare, at de skal være væsentligt kraftigere eller meget kraftigere end baglys. Mere er der ikke at sige om bremselys. Hvis man skal kontrollere den, vel at mærke, så skal man selvfølgelig bede sagkyndigen om at træde på bremsen, mens man selv står her og peger på den og siger, yes, det virker. Nu har vi ikke en prøvesagkyndig, så går jeg selv ind og træder på bremsepedalen, og så burde de kunne se, at de lyser op, og de er kraftigere end baglyset. Det var altså bremselysene. Det sidste lys, man kan sige noget om bag på bilen, det er nummerpladelys. Dem har vi 2 af her. Normalt har man 1 på ældre biler, men de nyere biler har man faktisk 2 af. Kravet er, hvis der er 2, så skal de virke begge 2, og de skal være hvide, og de skal være så stærke, at man kan læse nummerpladen om natten. Mere er der ikke at sige om nummerpladelys. Så har vi det sidste. Det er reflekser. Reflekser er ikke et lys, men den bliver nævnt altid i forbindelse med lys. Der skal være 2. Vi har en refleks lige her, og en refleks her. 2, en på hver side. De skal være røde, og de må ej være trekantet. Og så skal vi tale om havariblink også. Det er meget vigtigt at have styr på det. Det er til gengæld rigtig, rigtig nemt at have styr på. Det er en trekantet knap ind i bilen. I det her tilfælde ligger den lige her. Man trykker på den, og så lyser den. Og så skal man altså ud af bilen og gå en runder. Man går simpelthen en runde om bilen. Man starter med at sige, det her blinklys virker. Det her blinklys virker. Det her virker også. Og det sidste her, der er 2 bag på bilen, der også virker. Og så har vi det sidste blinklys her på siden, der virker. Det vil sige, at man går hele vejen rundt om bilen og peger på alle samtlige 6 blinklys og konstaterer, at de virker. Og nu skal vi tale om støddæmpere på en bil. Vi har 4 støddæmpere, 1 ved hvert hjul. Det vil sige, at hvis vi bliver bedt om at kontrollere støddæmperen på det her hjul her, så åbner vi den her dør. Det vil sige venstre forhjul, så åbner vi venstre fordør. Så går man op på dørkanten og trykker 2 gange, og så skal man konstatere, at bilen går i ro med det samme. Så er det et tegn på, at støddæmperne virker, som de skal. Bliver man spurgt til en af de andre 3 støddæmpere, så åbner man bare døren, der er tætst på den støddæmper. Det kunne for eksempel være den her støddæmper på venstre baghjul, så åbner man bare den her dør her. Op på dørkanten, 1, 2, hop ned, kig på bilen og konstatere, at den går i ro med det samme. På samme måde gør man det på den anden side også. Yes, og nu skal vi kigge under hjelmen på bilen. Hvis man bliver spurgt til nogle af de ting, der gemmer sig under hjelmen, så skal man selvfølgelig først og fremmest lige være sikker på, at ens kørelærer har vist en, hvor håndtaget sidder. På den her Mercedes, der sidder håndtaget hernede. Der skal man lige hive i det. Klik. Når man har klikket det, så kan man åbne hjelmen her. Sådan. Og så går man ellers bare i gang med at tjekke, hvad man kan komme op i. Der er altså 4-5 ting, man kan komme op i, når vi taler om de ting, der er under hjelmen. Det er sprinklervæske, som vi har her, og bremsevæske, som er herover, og motorolie, som man fylder på her, også kontrollerer her, og så har vi kølervæske her til sidst. Den 5. ting, som ikke er på alle biler, det er servovæskebeholder. På den her bil har vi ikke nogen servovæskebeholder, fordi det er et elektronisk servosystem. Det vil sige, det er en lille computerchip, der sidder i stedet for en væskebeholder. Hvad siger vi ellers om sprinklervæske, som sidder her? Det er, der skal være nok til en tur. Og bremsevæske, motorolie og kølervæske, der siger man, der skal være mellem minimum og maksimum. Hvis der ikke er minimum og maksimum på nogle af de væsker, vi har talt om, så skal man altid huske at sige til politimanden, hvis der mangler væske i bilen, så bliver det vist på instrumentbrættet. Retslør. Hvordan kontrollerer vi retslør på en bil? Der skal vi altså altid huske, at tænde motoren. Når jeg har tændt motoren, så kan jeg lukke døren, og så ryste på rattet. Hvis jeg ryster lidt på rattet, og venstre forhjul følger med, så er der ikke noget retslør i bilen.
Hvordan kan vi kontrollere, om der er retslører på den anden side? Der skal vi bede politimanden eller prøvesagkyndigen om at ryste på rattet, mens I står på den anden side her, og holde øje med, at hjulet følger med rattets bevægelser. Og husk nu til køreprøven, der er ikke noget retslører på baghjul. Okay? Det er ligesom på en cykel. Det er altså kun forhjulene, der drejer. Yes, og så skal vi tale om udstødning på en bil. For at kontrollere udstødning, så skal man altså huske, det er der rigtig mange, der glemmer nemlig, man skal huske at tænde motoren igen. Når jeg har tændt motoren, som jeg har gjort nu, så beder jeg prøvesagkyndigen om at træde på speederen. Mens prøvesagkyndig træder på speederen, så kigger vi efter de 3 forbudte øer. Det er løs, røg og støj. Udstødning må ikke være løs. Der må heller ikke komme røg ud. Farvet røg. Der må heller ikke være støj. Løs, røg og støj må der ikke være. Yes, og så kan vi tale om hjulet. Hjulet består af dæk og fælg. Og man kan blive spurgt til dækket, hvor meget dybde skal det være i dækket. Der skal være 1,6 mm, og det kan man se på en slidebaneindikator, som gemmer sig lige her. Det er ret vigtigt, at I spørger jeres kørelærer, hvor slidebaneindikatoren sidder og ser ud. Det er nemlig forskelligt fra bil til bil. Hvis dækket er slidt ned til indikatoren, altså slidebaneindikatoren, så skal man skifte dækket med et nyt. Hvis man ikke kan huske navnet slidebaneindikator som et ord, der er sammensat af 3 ord, så kan man bare sige en gummidut, eller en dimsidut, eller en gummitingst. I finder selv på noget, bare I forstår meningen bag en slidebaneindikator. Så siger man ellers om dækket, at det skal være ens dæk på alle 4 hjul. Og udover det, så siger man om dæk og fælge til sammen, at de skal være ubeskadigede. De skal være hel og ubeskadigede. Yes, og så kigger vi på bremserne nu. Bremserne, ja, der er 3 forskellige spørgsmål, man kan blive stillet, men uanset hvilken af dem det er, så skal vi lige ind i bilen, og så foregår det altså her ved bremsepedalen. Det simpleste spørgsmål, man kan blive stillet til bremserne, det er, at hvor meget er pedalvandringen på den her bremsepedal. Der siger man, at det står i bilens manual. Det var det første spørgsmål. Så har vi spørgsmål nummer 2. Det er bremseforstærkeren. Hvordan kontrollerer man den? Man træder koblingen i bund. Det vil typisk være rigtig smart at gøre, fordi det er sådan, man tænder en motor. Så træder man på bremsepedalen 3 gange og pumper den. 1, 2, 3. Når jeg holder den ned på 3. gang, så tænder jeg motoren, og så skal den altså synke en smule. Så lad os lige holde øje med min højre fod, om den gør det. Nu tænder jeg motoren. Ja, den synker med sanden en lille smule. Så siger man til politimanden, yes, bremseforstærkeren fungerer, fordi den synker en lille smule. Det sidste spørgsmål, man kan blive stillet, det er driftsbremsen, som i den her sammenhæng også er bremsepedalen. Den må ikke være glat på overfladen, så foden ikke glider af på den. Og så må den heller ikke synke i bunden. Og så må den heller ikke rokke fra side til side. Så skal vi kigge på viskeren og vaskeren på en bil. Og så kigger vi også på hornet. Det foregår ind i bilen. Den nemmeste måde, det er altså at tænde motoren. Så er der nemlig strøm i bilen. Vinduesviskeren, det er altså meget forskelligt fra bil til bil. I den her bil, der trykker man på den her grå knap, og så kan man tjekke vinduesvaskeren. Sådan, og det virker. Det var vinduesviskeren og vaskeren, der fungerede på en gang der. Hvis det kun er vinduesviskeren, så skal man nemlig dreje på knappen her, og så sætter man selve vinduesviskeren i gang. Men altså det er igen forskelligt fra bil til bil. Der skal man lige spørge sin kørelærer, hvordan det hænger sammen. Det er ret vigtigt, at man kan det, især hvis man skal op til køreprøve, mens det regner. Fordi man kan faktisk dumpe, hvis man ikke sætter gang i vinduesviskerne og eventuelt vinduesvaskerne. Og slutligt, så er der hornet, man kan blive spurgt til. Der skal man bare trykke på midten af rattet. Dyt! Og så kan man konstatere, at det virker. Ellers er der ikke mere at sige om vinduesviskere og vaskere og hornet. Tak for det.
Whatever you do, do it in a good way.